Her kan du se, hvordan du opdaterer kontaktinformationen i medlemsservice. På jeres gruppewebside står der kontaktoplysninger på jeres grensider, så forældre ved, hvem de skal kontakte for at komme i kontakt med grenen. Kontaktoplysningerne står herude til højre, og de opdateres automatisk gennem medlemsservice. Her kan du derfor se, hvordan du opdaterer kontaktinfoen på jeres gruppewebside. Så jeg starter på forsiden af medlemsservice og går ind i medlemssystemet i højre hjørne. Herefter går jeg over i menuen i venstre hjørne, og her trykker jeg mig ind under enheder. Så kan jeg se en oversigt over alle de forskellige afdelinger i min gruppe. Jeg vil gerne ændre oplysningerne under troppen, så jeg trykker på den. Det er altså det her, jeg gerne vil have ændret, så jeg trykker på Rediger over i venstre hjørne. Her indtaster jeg en e-mail og et nyt telefonnummer på den afdelingsansvarlige. Herefter trykker jeg gem op i venstre hjørne, og kontaktoplysningerne er nu opdateret. Når jeg nu tjekker, om oplysningerne er ændret på min gruppewebside, kan jeg se, at de ikke er ændret. Der kan nemlig godt gå et par timer før, at informationen bliver opdateret og kan ses i gruppeweb.